Først hentes appen Scanivers. Så trykker man på plusset og vælger Mesh. Så vælger man den i midten, og så går man i gang med at scanne. Det er en god idé både at være langt fra og tæt på, for at få alle detaljer med. Når scanningen er færdig, trykker man på Detail og venter. Derefter beskærer billedet til den ønskede størrelse. Så trykker man på del og vælger eksport, og her STL. Og så overfører den til computeren. Nu skal filen uploades til Tinkercad. Man trykker her på Create og vælger 3D-design. Og så importerer man den fil, man lige har gemt til sin computer. Så kommer den her ind, og så kan man gøre den større og gøre med den, hvad man vil. Så trykker man på eksport, vælger STL igen, og så bliver den gemt på computeren. Nu skal figuren ind i CoSpace. Man går ind på CoSpace. Logger ind. Trykker på Create CoSpace. Vælger sin skabelon. Og så uploader man den fil, man lige har gemt på computeren. Og så trækker man den fil ind, man lige har uploadet.